Jeg hedder Mona Larsson, og jeg er en af arrangørerne til Boring Hell. Og vi er 4. Jeg hedder Hanse Larsson. Jeg er en af de andre 4. Og Boring Hell er jo startet lidt specielt, for vi havde jo en havefestival, Hanse og jeg. Vi har musikbarn, og der har hver år så har vi en havefestival, som er en familiefestival. Og i den forbindelse havde vi Killtrip, som er 2 af de andre arrangører, der spiller i det band. De spillede til havefestival 2 år i træk. Men så fandt vi ud af, at til genren passede måske ikke helt til musikbarns havefestival. Så vi spurgte dem om ikke vi skulle lave sådan en metaldag hen, måske senere på sommeren. Og den tog de så til sig. Vi har jo bare startet med det grej, vi havde, og kørt videre på det, og udvidet stille og roligt hen ad vejen. Langt lidt større. Der er jo brug for større anlæg efterhånden, som de bands, der kommer, er lidt større. I forbindelse med Boring Hell, så er det mig, der står for baren, sørger for, at der bliver indkøbt nogle øl, holder lidt styr på økonomien, og sørger for, at alt det praktiske bliver afviklet. Ikke at det er mig, der gør det, fordi der er rigtig, rigtig mange, der hjælper med det, men det er en af opgaverne, det er at få det uddelegeret. Jeg står for noget af den tekniske del af det. Det kan være strøm og lidt lyd. Ja, vi har jo holdt Boring Hell her nu i efterhånden, så er det 3. år, vi holder Boring Hell, og det er en rigtig, rigtig sjov festival at arrangere, fordi vi har en rigtig stor opbakning herude omkring i Boring, og derfor bliver vi jo Boring Hell. Jeg hedder Carsten Bøgh. Jeg er en af de fantastiske 4, der er medarrangør her til Boring Hell Fest. Yes, og jeg hedder Rasmus Justesen, og jeg er også medarrangør. Står primært for booking og afvikling og social media og så videre, og opbygning af plads og sådan noget. Jeg er sådan mere en sparringspartner til Juster med at finde fede bands, og ellers så står jeg også for opbygning og transportering af ting frem og tilbage, aflevering og afvikling generelt. Ja. Det startede jo med efter corona, hvor vi besluttede os for at lave det her arrangement, som var et metalarrangement. Vi skulle bruge band, og en af mine gode venner er Søren, der synger i Lepid, så jeg ringte selvfølgelig til ham og hørte, om han ville være med på det, og selvfølgelig ville de det jo. Og de kendte jo også et band fra Sverige og sådan noget. Så fint, lad os tage endelig dem med. Så de kom også med. Og så var det i det små, altså vi skulle bare have en hyggelig dag. Det var egentlig det gik ud på. Ja. Så kom der nogle enkelte små lokale bands oveni sådan til. Og så til sidst så fik vi sådan lige næsten på falderebet, så fik vi slet det med også, som vores andet hovednavn det første år der. Sammen med Lepid. Ja, sammen med Lepid lige præcis. Og også i Killtrip, vi spiller begge to i Killtrip, vi spiller selvfølgelig herovre jo, fordi så kunne vi også komme ud og spille, og det var også med til at holde vores omkostninger nede, fordi vi spillede jo gratis selvfølgelig, så kunne vi bruge pengene på noget fedt i stedet. Ja, lige præcis. Og vi har spillet hver år lige siden, og vi skal spille i år igen, men næste år, der skal vi ikke spille. Nej, det skal der skal vi arrangere og slappe af. Ja, der skal vi bare være. Der skal vi bare have det sjovt. For det giver en masse ekstra stress, når man også lige skal øve og kunne spille sejt og sådan noget. Ja, man er pænt udmattet, når man kravler op på den scene der for at spille. Og når man kravler af scenen, så er man fuldstændig knust. Så. Vi har nok at se til. Ja, lad os bare se til. Men det er sjovt. Det er altid sjovt. Det er så her, at indgangen bliver til Boring Hell. Lige nu er det totalt kaos, men der kommer en billetvogn stående herover, og der kommer noget sort hegn op, som man lige skal gå zigzag. Så når man står udenfor, står man bare på vejen, men når man går ind, så er man på festival. Yes, og det her det er så det main stage her, hvor på lørdag der står Propane her, og det glæder vi os latterligt meget til at se. Og lige nu der ligner det bare noget, der er løgn, men det bliver klart på lørdag. Det bliver fedt. Det fedeste er, at Propane, jeg spiller, det første band, jeg spillede i, det lavede vi
92, der havde vi 2 covernumre af Propane. Så står man her 10.000 år senere og arrangerer en festival, hvor Propane skal spille. Det er forholdsvært. Herover har vi vores konferencier prædikestol, der står herover, hvor mørkets fyrste, ham selv, Thomas Skyhede, kommer til at præsentere alle bandsene. Det bliver så latterligt fedt. Vi glæder os helt åndssvagt. Yes, det er så vores rooftop scene heroppe, hvor lige nu der kører der nogle majtasker ud på marken og høster, men på lørdag der kører Smertegransens toldere lige herfra, og det bliver sindssygt fedt. Vi har vores afterski-agtige hygge skulls bar herovre, ja, det bliver rigtig, rigtig tight og rigtig, rigtig fedt heroppe. Hele Boring Hell arrangementet er jo opstået sammen med os, der er lokale kræfter. Jeg bor for eksempel lige herovre, hvor der er en hvid gavl. Så jeg er jo tæt på, og det er så mega fedt, at vi har det her stærke sammenhold i lokalsamfundet. Og det er mega fedt, at det så bare er metal, det drejer sig om. For hele Boring Hell er jo et non-profit arrangement. Der er ikke nogen, der tjener penge på det overhovedet. Alle pengene går til en forening, der vil støtte de lokale musikere herude og hjælpe dem med at købe grej og så videre. Så vi er bare utrolig glade for, at folk gider komme og støtte op om det. Her står vi så i vores nyeste påfund, som er en terrasse, som vi fik bygget, fordi at min svigerdatter og søns kammerat, de fandt på, at der kunne da godt lige bygges en enkelt lille terrasse herude. Så det gør jo, at vi har besluttet, at vi skal have bar herude også. Så er der plads til, at man kan sidde herude og nyde en kold øl, eller lige få en snak, eller kunne også være, at man lige skulle sidde og flytte over i hjørnet derovre. Selvom det er Boring Hell, så skal der også få plads til det. Drejgruse bierbar. Yeah. Jamen, og her på Boring Hell, der har vi så Lennarts Grill. Det er spisestedet. Også det eneste, men det er det bedste. Der er fritter. Det startede det med. Det har udviklet sig. Nu kører vi loaded fries, vi kører veggie, vi kører lidt pølser og noget fransk hotdogs. Menuen den udvider sig fra gang til gang. Og jamen, Lennart han startede med at sige, jamen, sådan et par pomfritter, dem kan jeg sgu hurtigt lave. Og det har bare taget fart derfra. Jamen, når vi så bevæger os her fra festivalpladsen, så kommer vi jo så hen til nedgangen til Camp Hell, hvor vi har omkring 30 teltpladser, og der er fuldt booket i år. Ja, så vi har simpelthen været nødt til at lave en ekstra campingplads. Men det her startede faktisk med, at vi til havefestivalen kaldte den for Urskoven, fordi der var en masse træer hernede, der var nogle masse grantræer, hvor vi simpelthen har været nødt til at fælde nogle, så vi havde plads til noget flere, når vi skulle have Boring Hell. Så det er simpelthen skyldigt, at vi er nødt til at fælde nogle træer. Men det er simpelthen den hyggeligste campingplads, der findes. Det er Camp Hell. Ja, her står vi så under skiltet med Camp Inferno, som er vores nyeste campingplads. Og det er simpelthen fordi, vi har været nødt til at udvide i forhold til vores Camp Hell, som ligger op ved vores festivalplads, fordi der simpelthen har været så stor efterspørgsel efter camping- eller teltpladser. Og hernede, der har vi simpelthen også plads til, at man kan campere med sin campingvogn og telte, som kommer til at ligge herinde bagved. Og vi har vores trofaste parkeringsvagt hernede. Karl hedder han, og han sørger for, at alle bliver placeret præcis, hvor det er mest hensigtsmæssigt. Og jeg vil så sige, det her nede, den her parkering, campingplads, er faktisk vores gode venner og nabo, der bor her, der ligesom stiller det her til rådighed. Og hvis ikke de gjorde det, så vil jeg sige, så havde vi ikke nogen Boring Hell, fordi det er dem, der stiller hele det her område til rådighed for, at vi kan parkere og campere hernede.
you waste to water bread, a final test as a frozen share. Ja, jamen Martin Hildebrand fra Rank Messelstein. Jeg er taget til Boring Hill. Det er en lille, fantastisk festival, som ligger 20 minutters kørsel fra, hvor jeg bor, så det er jo dejligt. Der er bare en masse dejlige mennesker, og så er det jo midt i folks baghave. I år der er jo rigtig mange mennesker, fordi der også er et stort amerikansk hovednavn i Propane. Der er nok en del, der kommer for at se dem. Men det er ikke kun dem, der skal komme og se. Der er også mange andre gode danske bands undervejs. Jeg noterer mig, at man i hvert fald i år, jeg har fulgt lidt med fra siden, jeg har aldrig været på Boring Hill før, men jeg noterer mig, at man i år har toppet plakaten af med et af mine absolutte yndlingsbands, nemlig Propane, som jeg senest så i Pumpehuset i, det ved jeg ikke, midt-90'erne. Og det er kraftigt noget, der trækker i hvert fald mig til. Og så synes jeg, at der er noget andet, der er lidt slående ved at være her, og det er jo, at nu er der jo en del af os, der har fulgt med i det her kampen om kolonihaven, eller hvad fanden det hed, hvor man havde en kamp mellem generationer, og hvordan samles vi om noget. Og der synes jeg jo lige præcis, at efter at have været her i 4 timer, så kan jeg i hvert fald stadigvæk se, at heavy og heavy thrash i det hele taget stadigvæk er en samlende faktor på tværs af generationer. Og det synes jeg fandme er stærkt. Altså, det er i hvert fald stærkere end et kolonihavefællesskab. Det må man sige. Og det synes jeg satme er fedt. Og det synes jeg, at det bliver i den grad kanaliseret ud her på Boring Hill. Ja, vi er en scene. Vi spiller sådan en blanding melodisk dulsmetal. Vi kan godt lide band som True mod Tune of Bottom. Vi kan godt lide noget, der er melodisk og heavy, og det går lidt stærkt. Og vi synes, det er pisse fedt at spille på Boring Hill, og det er rigtig god stemning, og mennesker, de bare så videre for musik. Ja, vi er rigtig glade for at få lov til at komme til at spille på den her lokale festival. Eller lokal for i hvert fald halvdelen af bandet af os, der har boet lige i nærheden, og vi har da hørt musikken i luften i hvert fald. Ja, jeg bor så i Randers, men jeg synes, det er fedt at køre herud og spille. Og give lidt gas til publikum. Jamen, jeg hedder Thomas, eller bliver kaldt Geje, og spiller guitar i Killtrip, og er også konferencier på Boring Hill. Og det er jo 3. år i træk. Det er jo 2 af mine bandmedlemmer, som har ligesom startet festivalen, og så fordi at jeg knæver løs alligevel, så har de hyret mig ind som konferencier, og det er altså bare en fornøjelse. Altså herude in the middle of fucking nowhere, at vi kan tiltrække så mange mennesker, og at det bliver større og større hver år, ikke? Og så nu i år har vi Propane fra USA. Nogen, som lavede musik til min ungdom. Altså, det er bare utroligt, hvad ildsjæle og græsrødder og så den der passion for kulturen kan. Jamen, vi er Embryo, og vi er fra Randers, så vi spiller sådan noget sten og heavy. Og jeg hedder Niels, jeg spiller bas, og det er Jeppe, han synger og spiller guitar. Det er ham, der er stjernen. Ja, helt vildt. Helt vildt. Vi kan super hamrende mega godt lide Black Sabbath og Alice in Chains. Ja. Og Elton John. Så det er, det er sådan noget musik, vi spiller, ja. Lige præcis. Jeg synes, det er fedt at spille på Boring Hill. Jeg synes, det er lidt ærgerligt, det begynder at regne, men sådan kan det jo gå under koncerten der. Men vi kom jo igennem det, og alt var godt, og folk var glade. Så det var fint. Det var så sejt, at der var så mange, som gad stå deroppe hele vejen igennem regnen og se at spille. Og så elsker jeg, at man mere eller mindre fra scenen kan stå og kigge ud på sådan en mark, der lige er blevet høstet og sådan noget. Det er bare sådan noget dansk bølgende idyl, ikke? Ja, det er rene. Det er fedt. Det er det rene guldalder. Ja, fuldstændig. The ocean of flame.
Christoffer, sig hvem vi er og hvad vi laver. Og... Vi er Bøscooter, og jeg er Christoffer, og det er Stefan. Ja. Jeg spiller trommer, og du spiller guitar. Jeg spiller guitar og roer i baggrunden. Det er godt, du kan huske det. Det er fedt. Vi er Bøscooter, har jeg sagt det? Ja, det har du egentlig sagt. Jeg er så ringe til sådan noget her. Men det fede er, selvom han er ringe til sådan noget her, så det er første gang, vi er på Boring Hill, og det gælder alle 4 mænd i bandet. Vi har været lidt i dialog med dem før, men nu er det første gang, vi er her. Rigtigt. Og vi skal spille 17:30. Ja. Og altså, det må vel være Danmarks fedeste havefest. Sådan, altså, der er vel ikke så meget at rafle om. Det er bare fucking fedt arrangement, og det skal bare blive ved. Man kan også se sådan, fra de år, det har været i forvejen, hvordan det sådan, det vokser og vokser på den danske sådan metalscene, og melder udsolgt igen. Det er kanon. Der er billig øl, og så er det gratis kaffe også, det er super. Kaffen er god, og den er kulsort. Jamen, jeg hedder Sune, jeg spiller bas i Solgård. Du kan du spiller guitar. Sorry, jeg spiller bas i alle mulige andre bands, så... Fuck. Ja, men vi er næsten lige blevet færdige med vores koncert på Boring Hill. Og det har været pisse fed, sygt fed. Folk de stod i regnvejr og hørte på os. Tusind tak for det. Vi kunne ikke have bedt om noget bedre, vil jeg sige. Vi var så heldige at være det første band til at spille på den her festival. Vi var helt taget, da den åbnede. Og at være her igen, det er bare en kæmpe fed ære og stor cadeau til Carsten og alle gutterne bag på scenen. De gør virkelig, og Mona og åbne deres hjem på sådan en festival her, det er bare helt fantastisk. Ja, vi vil have 2 dage næste år. Ja, vi vil fucking have 2 dage. Så kan vi spille godmorgen og godnat. Vi har været her i mange år. Ja, faktisk. Det har vi faktisk. Og der er plads til børn, og der er plads til gamle, ældre og unge og midaldrende og også utrolig unge mennesker. Ja, vi er unge. Vi er selvfølgelig rigtigt. Men man føler sig bare så velkommen, når man kommer her. Det føles ikke som en festival. Det føles egentlig bare som en fest. Og så er det fedt, at Mona og Hanse har startet en festival, som bare er for alle, som sagt. Ja. Og det er langt ude på landet, og det er ligegyldigt, hvordan man ser ud, eller hvordan man er, eller hvor gammel man er. Bare det, at man kommer og kan lide musikken og synes, det er fedt. Goddag, vi er Sinoblight og har lige spillet her på Boring Hill, som man måske kan se på vores ekstremt ulækre hår. Glad for at kunne være her. Vi er fra Silkeborg, spillet siden 2017 og har spillet på lidt forskellige festivaler og koncerter osv. og begyndt at komme frem mod vores anden plade, vi arbejder frem mod nu. Den skulle vi gerne få indspillet inden for den nærmeste fremtid, så skulle plade nummer 2 gerne komme ud, så vi kan komme endnu mere ud og spille. Yes. Det glæder vi os til. Vi har egentlig aldrig været på Boring Hill før, men jeg har hørt fra andre, at det skulle være en sindssygt hyggelig og sindssygt fed festival, og det har faktisk overgået forventningerne, så det har været en sand fornøjelse at spille her. Ja, der er vel ikke meget andet at sige, end at det er super hyggeligt. Altså, jeg har gået rundt over hele pladsen og hørt de andre bands bare ved at gå rundt, hvilket er super fedt, at man føler, at man er involveret, selvom man egentlig ikke engang behøver at stå i publikum. Vi har jo haft travlt med at løbe rundt og gøre klar til show og så videre. Og så spiller også fed lyd og lækker publikum og godt vejr. God stemning masser af regn herovre. Yes. Ja, jeg er lidt ramt af regnen her. Jeg hoppede ud til publikum under skybrud, så det hører til nogle show i regnvejr. Jamen, vi kommer fra den tunge radio i Aarhus, hvor vi har vores campingvogn med. Vi tager ud og spiller til små festivaler, hvor vi sørger for, at der er noget musik imellem bandsene. Ja, og en fest, når musikken går af, indtil baren lukker en gang, så man faktisk har en fest, hele festivalen ude. I dag er vi på Boring Hill, ude ved Rask Mølle, hvor en lille festival, hvor der bare trænger til noget mere musik. Vi vil gerne være ude ved de små festivaler, hvor der virkelig, hvor vi kan snakke med folk og være til stede, hvor folk oplever, at der sker noget. Det er så vi kan være en del af festivalen, og vi ikke bare er et eller andet nede i et hjørne. Vi vil ud og være med. Vi vil sørge for, at folk kan have en fest, og det kræver, at det ikke er de store etablerede festivaler, men gerne de små, hvor der virkelig hvor det gør en forskel, hvad vi gør. Vi kender jo alle sammen, når vi er på større festivaler, så mellem koncerterne, så vandrer man bare lidt rundt, og man sniger op af en øl, men der sker ikke så meget. Der kører ikke rigtig noget musik.
Og det er så det tomrum, vi fylder ud. Det er, at vi sørger for, jamen, når et band går af, så kommer der noget hegn. Så folk kan lige få sig en bajer, inden den næste band går på. Så når koncerterne er slut, jamen, så er det jo altid efterfesten. Folk kommer op og ønsker noget musik, siger, hey, lige nu der kunne jeg godt tænke mig at høre det her nummer med Behemoth, eller hvad fanden det nu skulle være. Det sørger vi så for, at der kommer. Og folk har en fest. Vi får rigtig god respons på det, og folk synes bare, det er fedt. Og hvis man ikke kan fange os her, så kan man altid gå ind på dentungeradio.dk eller på TuneIn-appen og søge på Den Tunge Radio. Så spiller vi metal 24 timer i døgnet til dommedag, uden reklamer. Ja, yeah. Og vi er den eneste metalradio i Danmark. Ja, det kilder lidt de rigtige steder, ikke? Gå ind og lyt med. Gå ind og lyt med. Ja. Vi er et rockband. Vi er et rockband, der spiller hurtig rock, spiller korte sange. Vi hedder Smertegrænses Toller. Det kommer så ihjel, der engang øvede op på dødsgangen, før nogen blev født. De havde skrevet noget på væggen, det tog vi. Vi stjal det. Ja. Vi spiller, hvad spiller vi? 25 numre på 25 minutter. Ish. Jeg ved ikke engang, hvor mange vi spiller. Jeg ved heller ikke. Nej. Vi spiller længere, end vi plejer. Vi plejer kun at spille kvarter eller 20 minutter, eller hvad vi nu lige gider. Eller hvad det lige passer til. Nu spiller vi længe i dag. Sådan det. Ja. Vi er fra Aarhus. Vi er fra Aarhus. Du er fra Horsens. Ja. Jules Minde, hvis det skal være helt rigtigt. Nå, hvad? Minde? Jules Minde. Jules Minde. Jeg kender Karsten fra Sten. Ja, han er lokal, ja. Jeg kender Karsten fra, han var lille og han var altid nøgen. Det var han. Ja, det var han vel. Det var man også, da man var baby jo. Der var man meget, meget nøgen. Også, altså når jeg husker tilbage på Karsten, så er han nøgen. Ja, okay. Ja. Det er første gang. Første gang, ja. Og, har I hørt om? Ja, jeg hørte om det sidste år. Men altså, jeg har været inden for spamradios igennem, at ja, fordi man næsten er lokal, så er der rigtig mange mennesker, man kender hernede fra, som har fortalt. Så. Vi har en 7-tommer ude, og vi har en split 7'er ude med UDS, og så har vi en fuldlængde plade på 10 minutter ude. Og så har vi en plade, der kommer på et eller andet tidspunkt, som er lidt længere. Ja. Og har lidt længere numre. Der er 16 numre, 8 af dem er meget kort, 8 af dem er lange i vores øjne. Ja. Så der er noget på vej, så har vi lavet en masse videoer, ja. Vi lavede 2 som er fra den nye plade, som ikke er kommet endnu. Og som ingen ved, hvornår kommer. Og det er også lige meget. Den kommer, når den kommer, og det er fedt. Så har vi en masse shows efteråret, så spille både København, Stengade, Rada Aarhus, og Tusindfryd Aalborg og Oslo. Odense i Parcelhus. Silkeborg. Jo. Silkeborg 6. august. Nej, det passer ikke. Nej, 6. oktober. August. What? Det er oktober. Så vi har faktisk en del shows her til efteråret. Weekend-ting. Danmark og Oslo. Norge. Så når vi skal til Norge, spiller vi vores black metal set. Det bliver fedt. Jeg hedder Rasmus Solberg, og jeg spiller bas og synger i Killing. Jeg hedder Jesper Skovsen, jeg spiller trommer i Killing. Og vi har jo fornøjelsen af at spille for første gang på Boring Hill 2023. Ja, i Jylland. I Jylland simpelthen. Ja. Dejligt ude på landet. Og det står nede i stænger, men folk de er med, så vi har jo tårnhøje forventninger til, at det hele springer i luften, når vi går på. Det bliver pissefedt. Kommer skybrud, har du hørt. Faktisk lige omkring kl. 21. Ja, og 45 minutter frem. Men vi har jo glædet os helt vildt. Vi har faktisk aldrig været her, nogen af os. I regnvejr. Gæster heller. Nej. I regnvejr eller tørvejr. Snevejr. Så vi har glædet os til at se, hvad det var for noget, og det er jo et fantastisk sted. Meget intime rammer, og det kan vi jo godt lide den slags. Ja, det er... Og fed sceneopsætning. Altså der er jo både en tagterrasse med scene og nede på gårdspladsen herude. Jeg kan godt tillade mig at sige gårdspladsen, ikke? Fordi det er jo et hus. Lille landsted, kan man vel godt sige. Det er en landejendom, ja. Ja.
Flot lokummer. Ja, og det er dejligt ude på landet jo, og det er jo, hvad vi er vant til jo, må man sige. Knap så meget lugt af lort her, men det kan være, det kommer. Det kan være, det kommer. Det skal lige regne lidt mere. Så vi får frigivet noget ejl. Ja. So I'm standing here with Gary from Propane. Hello. Fresh off the stage here at Boring Hill. Fresh off the stage 10 minutes ago. So how was the show? It was great. We didn't have so many expectations coming into it because it's not so often that we're invited to come and play in Denmark. So we hoped for the best, but then we heard it was a sold-out show, and it was wonderful. You know, it was a little bit rainy out today, but it held up for us. So it wasn't like any extreme bad weather or anything like that. The crowd was awesome. I thought we played a strong set, and they were very responsive, and it was just high energy all around. So we're very happy with the performance and with the results. Cool. Now this is a part of your European tour. Yes. And you play some really big, like Graspop and Hellfest. Yes. And now you're literally in somebody's backyard in the middle of nowhere in Denmark. Yeah. Is there a big difference from the big festivals when you're on stage and right here where the crowd is standing almost on you? In former times, yes, you know, but I think after you've done it a lot, it's all I can't say it's all the same. Mentally, it's more the same than it used to be, because I used to be a bit intimidated, you know, with the bigger audiences, and I think that's just natural, you know. So you have some nerves sometimes before you go on and play for such a huge audience, and it all kind of irons out, you know. With the more shows you have under your belt, it kind of irons out, and it becomes. You can't say just another show because every show is different, but in terms of my mental state, it's the same, you know. So I treat a show like this like I would the Hellfest. I don't give any less, you know, for a smaller audience. Yeah. It was. So for me, it's the same, and the rest of the guys. It's safe to say also, we give the same output as we would on the biggest festivals that we play. So now, The Voice of the Rebellion was the last record you did. Yep. Is there what's going on in the world of Propane right now? Is there any new music coming? Well, we kind of got out of the mode of making records, which it's unfortunate. I mean, so this album came out at some point in 2015, so it's a long time now, and. With Propane, you know, we always wanted to release a record every year, every two years maximum. We wanted to wait a little bit longer this time around, but then we had some unfortunate events. You know, I had some health issues in 2017, and then at the beginning of 2020 we had COVID, and so it threw everything completely out of sync. You know, and at this point it's not an excuse. It's you know, we should have released an album a couple of years ago, maximum. But you have to, with a band like Propane, with 15 albums under our belt now, we want to make sure that it's right, and we want to make a record that Propane fans are going to be very proud of, and that we're going to be very proud of too. And you have to really sit back and think about it and do it right, and not just write a bunch of songs that are like filler tracks or something like that. That could be done easily, but we want to make sure that the quality control is there, and that we release after all these years an excellent record. And that's what we're going to do. Yeah, definitely gonna look forward to that. Thank you. Is there anything you would like to say to Danish fans? I would hope that, you know, by coming here on such a show, that it opens up some doors for us to come back again, not only here but other places like in Scandinavia, which for us is it's a bit of a rarity, unfortunately. You know, when we come to Europe, it's usually Belgium, Netherlands, Germany,
Czech Republic, and various other places. And it's very rare that we get invited to come into Scandinavia, I guess because our audience over the years hasn't been the biggest, but I think there's enough demand, like a pent-up demand for the band to come here now, where we can actually maybe do like some mini tours around Scandinavia and maybe even play some big festivals, you know. Well, it definitely looked like you still have an audience right here in Denmark. Thank you, man. I appreciate that. So that was all from me. So thank you very much. Thank you very much. Pleasure to meet you guys, and thank you very much for having us, and we'll see you guys again soon. Thank you. Jamen, så er festivalen jo slut, og det gik da over alt forventning, synes jeg. Og skål på det. Ja, skål. Skål. Ja, det var bare rigtig fedt. Det var super godt, og det var udsolgt. Ja, det var simpelthen bare godt. Og det satte vi da stærkt på, at de bliver igen næste år. De skal være hurtige for at få billetter næste år. Det bliver rifterne. Ja. Det gør det. Store bands, og bandsene var glade, og... Men jeg vil så også sige, og alt blev udsolgt. Altså, Ja. rør Og øl, og øl næsten. mad. Ikke helt øl, vi havde øl nok. Men maden og Ja, det var godt. alt var udsolgt. Det var tæt på, ja. Det var fedt. Ja. Så nu skal vi til at begynde at se fremad. Ja. Det skal bare nogle mindst lige så fulde bands næste. Ja. Skal vi, men det er Juste, du er jo i fuld gang, er du ikke? Jo, jeg har snakket Du har haft med en del bands, nogle fede bands, så det ser godt ud. Og ja, og billetterne bliver sat salg der 1. december. 1. december, ja. 1. december klokken, er det klokken 12? Ja, klokken 12. Er det klokken 12? Til middag. Ja. Til middag det her, ja. Lige præcis. Og, det er brevstik. Ja, og der kommer de første bands, de kommer i de 5 dage der. Dem har du. 1. december. Ja, dem har vi klar der. Så. Jeg tror, de fleste de kommer hjem. Ja. Hvis de er hurtige. Ja, det kommer an på, hvor hurtigt det er på tasterne. Det skal sådan være hurtigt den 1. december kl. 12. Ja. Vi ses. Kl. 12. Klokken 12. Vi ses. Vi ses til Boring Hell 2024. Skål. Jo. Skål.